Sønderjyske mod Randers, og det var et Randers-mandskab. Kjeldgaard her, der kommer godt fra starten. Ja, det er rigtigt, og rigtig godt med den her trackback, og så venstreben med Ronaldo, så ved man som regel, det betyder, at der er mål. Og en lille overraskelse ikke i forhold til, at Rabeck egentlig har været rigtig godt spillende i starten her i sæson 4. Og den her ballroll lige forbi, Vupti. Ja, den er dyr, ikke? Jesper Olsen har lavet det, vi har bare til tilbagelæggende, bliver for kort, og så ja, straffer han det lynhurtigt. Det må man ikke gøre på det her niveau, fordi så ender man med at blive straffet. Og så var det en e-superliga-debutant, HK fra Sønderjyske. Prøv lige se den kasse, han laver her. Ja, der var knald på HK til at starte med en god ballroll, og så Ronaldo over i højre side af målet, og så er der altså kasse. Og han er en, som Rabeck har talt meget, meget rosende om. Jeg snakkede med ham før kampen her. Lige at se et mål, han laver her i Kølbæk. Der svinger han altså køllen, og så sidder den helt op i hjørnet. Ja. Og det fremragende opspiller mange hurtige ting inden. Det er godt lavet. Og så scorer han faktisk til 2-1 her. HK gør det meget spændende til sidst. Men det ender 2-1 til HK. Han vinder jo egentlig sin e-superliga-debut her, men får desværre ikke 3 point med til Sønderjysk. Nej, det er lidt blandet, ikke? Hans debut, men alligevel nederlag. Men jeg tror, han vil være glad, når han kommer hjem og tænker, okay, nu har jeg været i den, og så mod en erfaren spiller som Kjeldbæk. Ja, vi snakker også om det herinde. Altså, det er jo Sønderjysk et hold, som har holdt fast meget i den her konstellation. Rabeck, Bansi, det er måske også sundt nok, der kommer. Vi har haft Østergaard lidt inde også, ikke? Men det er meget sundt, at måske kommer lidt konkurrence fra sådan en ung mand her. Ingen tvivl om det. Han skubber lidt til dem, der har siddet på pinden længe, og vil gerne vise, at han altså også skal have plads på den her pind, der hedder, at man skal være en af de en eller to spillere, der spiller for Sønderjysk.